What's going on YouTube? Så er det NN, der er tilbage. NN står for Nick Nielsen. Okay, i dag skal vi spille noget GTA Online. Vi skal spille en deathmatch. Det bliver så fucking fedt. Okay. Ja. Det er det, vi skal lave. Så, hvorfor ikke bare? Ja, vi står og venter. Men ja. Vi skal så spille den her deathmatch, og vi skal prøve at spare op til... Vi skal have 80.000 mere. Jeg vil gerne lige se... Er Nico inde? Nej. Okay. Det er mig, der hedder Heldian 07. Vi skulle faktisk have spillet med Nikolaj Pedersen, som han hedder. Men han er ikke kommet online endnu. Så det er virkelig, virkelig ærgerligt, og jeg vil gerne have dig med. Og vi starter om 14 sekunder. Åh, nu kom der ind til mig. Hvem var det? 22. Det er fedt. Ja. Det er mig. Så skulle vi starte. Ja, nu starter vi. Okay. Ja. Det er så dem, vi spiller mod her. Fuck er det ikke noget. Fuck det. Det er dem, vi spiller imod. Hvorfor ikke bare komme i gang med at game? Game. Fuck, vi starter med en mini Uzi. Så mister vi så lige 500 kroner. Fuck det shit. Fuck lige meget. Vi skal have dræbt nogle mennesker. Han er ret dernede. Han er ret dernede, okay. Fuck you, bitch. One of them. Okay, kom. Nej. Fuck noget pis. Kom nu. Prøv igen. Ej, en shot. Okay. Nej. Det går ikke godt. Vi er denne deathmatch. Kom nu. Jeg synes, vi kan vinde alligevel. Det er meget muligt, at vi kan det. De er nødt fem på samme tid. Nå. Jamen. Det kunne godt være en Nikolaj. Fuck. Der er nogen igen. Kom nu. Jeg har aldrig nogensinde spillet den her deathmatch før. Du ved. Det er sgu altid sjovere, når noget nyt sker. Holy fuck. Hvad? Man, fuck, kunne han dræbe mig? Jeg står skudt på ham.
meget mærkeligt. Vi kan prøve at skulle shotgun nu. Her står det over. Nej, fuck. Fuck my life. Hvad hedder nu? Jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal se igen. Ikke andet end, jeg tror nok, vi taber den her. Og ham der er noget rimelig god. Fuck my life. Han kommer tilbage, Holy! What the hell? Han kan sgu da ikke bare skyde mig sådan der. Oh my goodness. Oh my god. En fjerdeplads. Pis. Ja, det var fint nok. Som jeg sagde for to, måske mindre, så skal vi have sparet 80.000 op. Og så kan vi så få den her lejlighed, eller hus, som jeg gerne vil have. Men det kunne være så fedt, hvis jeg lige kunne tjene de der penge. Var der andre var level 9, nå? Wow, de er dårlige, nogle af dem. Ham der 21, han er ikke engang fuld flying. Prøv at se mine øjne. Jeg er fuld driving, og så er den øverst der. Fuck lige meget. Skal jeg... Den var i gang. Altså, jeg er blevet level 20. Jeg har spillet sådan lidt som... forskellige mennesker. Jo, det... Det er en rockstar, der har lavet den her. Ja, så starter vi. Okay. Det er vores team. Deres team. Your team. Ready. Join team. Be ready. Som I kan se. Nu blev han bare vældig. Fedt. Nej. Fedt. Ja, vi nåede sgu at blive tre mand, samme hold som vi startede med. Faktisk OK. Fedt. Vi starter med nogle pistoler. Jeg vil starte med at tage den røde, det er den farve jeg bedst kan lide, den tager vi. Den startede godt nok langsomt med bil her, men OK, vi kører. Jeg tror, det er sådan en finish. Come on! Nej! Bis, jeg prøver igen. For helvede, så kører den. Nå. Der er vist nogen, der ikke kan finde ud af at læse et kort, hva'? Holy shit.
Den gør faktisk pænt godt, den her. Jeg vil egentlig gerne prøve. Nej, det er lige meget, det er lige meget, det er lige meget. Hvis der er nogen, der gider og hvad hedder det, spil med mig. Jeg skriver lige mit name tag ned i den beskrivelsen. Det gør jeg lige. Vi har ikke engang haft den her åben i et... Ej, jo, et år tror jeg nok, men et halvt år tror jeg nok faktisk, det kun er. Vi har haft den her åben. Den her... Hvad kalder man den? Nå, YouTube-kanal. 3 følgere, og der var en gang, hvor der var nogen, der så 10. En af mine videoer, 10 gange, det er jeg super taknemmelig for, at der overhovedet er nogen, der gider at se på det, jeg laver. Nu er Valmer også online, det er... Hvis du gad at join her, Valmer, så kunne det være nu for fedt. Det er også... Holy, holy fucking shit! Holy, holy! Fuck! Holy fuck! Der var en lader Jeffrey, der var! Holy fucking shit! Wow! Er der også en, der gerne vil væk der? Som ikke kom så langt. Hehehehe. Shit! Holy shit! Der må fucking være! Fedt! Ja, vi snyder ham, vi snyder ham, vi snyder ham. Snyder ham, snyder ham, snyder ham. Det der, det var ikke planlagt! Holy fuck! Ej, jeg synes, du skyder lidt rundt. Yep. Ja, vi slapper af med ham. Ja, det er vigtigt, det der. Nej, nu kommer han 5 igen. Og der er sgu blevet musik, der ikke må. Holy fuck. King. Shit. Prøv at fange mig. Nu! Fuck! No! Det var ikke meningen, det der. Det var ikke meningen. Fuck, har vi allerede... Vi har allerede filmet 12 minutter. Holy, der er han igen, der er han igen. Kom nu! Oh, holy! Ja. Jeg er pæntet. Han er godt nok noget langt. Fuck, jeg kan ikke engang. Han er i live nu! Han er i live! Sådan, makker! Du kan godt klare det! Ham der den anden, der fløj det der jetfly, han er død åbenbart! Yeah! Fuck! Det kan være, vi vinder det her, faktisk! Kom nu, mand! Det er fucking godt det der. Kom nu, det er godt arbejde. Fly! Bang!